Så er vi kommet ind i hallen, og som I kan se, så ligger der plastik, og der er stole, og der er kegler, og der er alt muligt. Så jeg tror, at der bliver lavet kreativitet og meget sjove ting herinde. Så lad os finde Tabitha og høre, hvad hun har at sige. Så er vi i gang, og det vi ser nu, det er Tabitha, hun underviser. Og nu skal jeg nok tie stille, så I kan få noget mere med. Og læg lige mærke til, hvor meget kroppen gør der. Kig derhen, hvor du vil. Navnet lidt ind til rygsøjlen. Super. Ja. Nemlig. Bare lige efter på hver lille skridt, så skal det også komme til sig. Ja. Ja. Gør det lige en gang mere til næste lang tid her. Og leg med den her ja-fornemmelse, den her ja-øvelse. Især efter, hvis I har været lidt op og stress med overgangen, så find ja-fornemmelsen igen. Det var så fint, hvordan hun tunede ind i det gode trav igen. Så dejligt. Så har I været godt i dag? Ja. Det har været, kunne I høre? Det har været fint. Det har været godt? Det har været godt. Super. Så Tabitha, nu står vi her på din ridelejr, og jeg har lige lyst til at spørge dig om, hvad er det egentlig, I laver her, og hvorfor har du lavet den her ridelejr overhovedet? Det, som jeg synes er fedt, det er, når at vi har den her uge, så vi virkelig kan nå at fordybe os i de her ting, arbejde med centreret ridning, men også arbejde med at have fokus på. Det, som jeg tænker, det overordnede fokus, det er, at vi skal arbejde med have en bevidsthed om, hvad det er, vi leder efter, og så arbejde med, det vi tilbyder hesten. Så det er også det, som hesten kan tilbyde tilbage til os. Så det er egentlig den overordnede fokus, det er, hvad er det, vi vil have? Er det vi tilbyder, så er hesten større chance for at få det tilbage igen. Er det mere bevægelse, så skal vi også sørge for at kunne tilbyde hesten det for ryggen og være bevægelig. Er det mere nærvær, mere fokus, så skal vi også sørge for at kunne give hesten det her nærvær, det her fokus. Er det arbejde med en anden fornemmelse på tøjlen, så har vi arbejdet med at ride mere for vores center, have en billede af den her energi, der kan strømme ud gennem vores arme ned til hesten, som kammer for kampsport. Den her styrke, vedholdenhed, man kan have uden at spænde i vores hånd. Man kunne tilbyde den her blødhed, men stadigvæk en tydelighed i det. Og det kan være rigtig svært. Vi har meget til det. Vi vil gerne lukke og låse, men vi skal have den her anden billede hernede fra. Og også bare lege med at få et billede af vores center, som ligger hernede under navlen. Nogle gange arbejder med at have sådan en kugle, der drejer. Så bare det, når vi drejer, vi starter al styring nede for vores center. Så vi har et billede af, den drejer, og så drejer vi med i kroppen. Men med at arbejde med at ride herfra, bliver vi meget mere bløde i vores krop, meget mere bevægeligt, afslappet. Vi bevarer vores vejrtrækning, og vi retter fokus mod os selv, inden vi korrigerer hesten. Vi sørger for at få os selv med først.
Spændende. Jeg har hørt dig sige en hel masse gange, så skulle du lede efter den der ja-fornemmelse. Kan du ikke lige kort fortælle, hvad den der ja-fornemmelse er? Det lyder spændende. Det er en genial øvelse jeg har stjålet fra Amanda Barton. Så jeg tror, hun har det fundet NLP til. Hun er også coach til NLP. Men det, der er rigtig, rigtig interessant ved den her ja-øvelse, det er, at for at kunne sige ja, når vi rider, så er vi nødt til at vide, hvad det er, vi gerne vil have. I stedet for ofte kommer vi til at tænke, det der går galt, og det går galt. Men vi skal lige vende fokus rundt, hvad er det, vi vil have. Det er det her, at vi har den her fornemmelse, den her bevægelighed. Så vi leder efter at få lov til at sige ja, så vi får en helt anden fokus i vores krop. Og hesten kan mærke, når vi siger ja. Vi kan også se på Helene, hun begyndte at smile, da hun skulle sige ja. Så det mærker hesten. Så både det, at hesten vi ændrer fokus til, hvad vi vil have, og for at kunne sige ja igen, så er vi nødt til at vide, hvad vi vil have. Og det tredje, jeg kan også se, hvornår Helene er egentlig tilfreds, om vi har det samme billede, vi leder efter. Og den kan ændre så hurtigt fra, at man er gået i hårdknude, så prøv lige, hvad er det, vil have, led efter ja-fornemmelsen, og så lige pludselig så kommer det bare. Så det er også en måde for dig som underviser at ligesom tune ind på dine elever, og I ved, hvor I har hinanden? Yes, og vi er på samme vej. Okay. Yes. Sidste spørgsmål. Hvor mange har der været med på den her ridelejr i løbet af den her uge? Der er 12 ryttere, og så er vi 2, der underviser, Stine og mig. Okay. Og så har vi Tina, der er med som både praktisk hjælper, men som også sagtens kan assistere, og hvis vi har brug for lidt ekstra hjælp. Er det alle, der kan deltage i sådan en ridelejr? Ja, man skal bare kunne have sin egen hest med, og vi starter fra 12 år. Man skal gerne kunne sadle op selv og kunne ride forholdsvis sikkert i skridt og trav. Hvis der er sådan én ting, som du lige skal sige, det er derfor, man skal tage på den her ridelejr, hvad er det så? Det er derfor. Jamen, jeg tænker, det jeg starter med at sige, det der med den positive, altså, det skal gerne være sjovt at være sammen med vores heste, og jeg tænker, det er det, der er vores fokus. Ha' det sjovt. Udvikle os. Og det, I lige kan høre i baggrunden, det er min søn, der lige står og siger, nu vil han gerne snart ud, og det skal vi også. Så Tabitha, tusind tak for din tid. Du skal videre og undervise. Jeg siger rigtig mange tak, og det har været rigtig inspirerende at se med i dag, og jeg håber, at I får en fantastisk afslutning i morgen. Jeg ved, I skal holde sådan noget opvisningsnøde i morgen. Ridningsriderfest. Ej, hvor fedt. Yes, fantastisk. Ringridning. Ja, jamen tusind tak, og rigtig meget held og lykke, og tak fordi I måtte komme forbi. Helena, står vi her i stallen med din smukke hoppe Graciosa, er det sådan noget? Ja. Ja, hun er virkelig fin. Og jeg har jo lige filmet dig lidt, mens du red. Og det jeg så, det var sådan en rigtig dejlig løsgjort hest. Og det var jo rigtig fantastisk at se. Så kunne du ikke fortælle mig lidt om, hvorfor det er, du har valgt sig på den her ridlejr? Det er fordi, at Graciosa er en hest, som har meget lidt ved at stresse op. Og er ikke så tryg, har ikke altid været så tryg ved mennesker. Og har mistet tilliden lidt, fordi hun ikke har haft det så godt, der hvor vi har købt hende før. Så jeg tog med her for at prøve på at få hende til at slappe af, i stedet for at stresse op, men få hende til at slappe af på en rolig måde, så jeg arbejder med hesten, i stedet for at arbejde imod hende. Så det har været sådan, når man nærmer sig hende, så stejlede hun, og hun bed, og nu er hun min kærlige hest, og hun gør stort set alt med. Så Helena, kan du ikke fortælle, hvorfor du valgte lige præcis denne her ridelejr, eller hvordan du fandt ud af, at det her det var noget, der var interessant? Jeg kiggede lidt på deres hjemmeside, hvor jeg læste om noget, der hedder centreret ridning, hvor man rider efter maven og drejer efter maven, i stedet for bare at hive i tøjlerne og sparke med benene. Og så tænkte jeg, at det kunne være en interessant måde at se, om det var noget, der ville give bedre resultater, end hvis man bare hæver sled i hesten og arbejder imod den. Og det har det tydeligvis gjort for mig. Så hvis du skal vælge én ting, som er det bedste, du har fået med herfra, den her ridelejr, hvad skulle det så være? Det har blandt andet været, at så snart hun nærmer sig en trailer, så har hun stejlet, og hun har væltet folk og løbet ind i folk og været totalt panikslagen. Og nu efter ridelejren, hvor vi har arbejdet meget med kropssprog og arbejdet med, og dybe vejrtrækninger, og der går hun lige op i en trailer. Dejligt. Tusind tak, fordi jeg måtte kigge med. Så forbereder du til en parade. Få din vejrtrækning med.